Klokken 6:30 om morgenen, og jeg står ikke lige og skal til at lave mad. Jeg ville egentlig gerne have lavet ossobuco til jer. Men da vi ikke lige er der, så vil jeg i stedet fortælle historien om, hvorfor man ikke længere må fodre dyrene i zoologisk have. Og det er ganske vist, det er en sand historie. Dengang, da jeg gik i skole, der havde jeg en regnelærer, som ikke helt havde forstået, at man ikke måtte slå børnene længere efter 1969. Og han var sådan en, ja, han var sådan en type, der godt kunne blive ret hissig, og specielt hvis folk ikke kunne deres lektier og ikke kunne deres regning. Og Galler, en af mine venner fra klassen, han kunne altså ikke regne. Han var rigtig, rigtig dårlig til at regne. Så hver anden time, så gik det hverken værre eller bedre, end at Galler, han blev smidt ud af timen. Og ja, det gad han ikke rigtigt. Så sad han ude på gangen et stykke tid, og så gad han ikke det mere. Så tog han ind til byen, ind til København, og der gik han ind i den første, den bedste baggård, så om der var en vareelevator, kørte op med den til 5. sal, og ned igen. Og så løb han ind i den næste baggård og prøvede den næste. Så det var ikke så meget, han fik ud af sin skolegang. Men han havde regning, og han havde specielt Kai Rømer, som jo ikke brød sig om børn, der ikke havde lavet deres lektier eller ikke var gode til at regne. Som han sagde, jeg er ligeglad med, hvad nummer jeg bliver i jeres karakterbog, fordi for mig handler det kun om én ting, jeg skal lære jer at regne. Og så slog han pegepinden ned i katheteret. Men det var ikke noget for Galler. Galler og regning, det blev aldrig rigtig gode venner. En dag var vi så med klassen i zoologisk have, og da vi havde været rundt i haven et stykke tid, så sagde klasselæreren, ja, men nu er dagen sådan set slut her, og de af jer, der skal direkte hjem, I kan tage hjem nu, og hvis nogen af jer har fået lov til at blive her lidt længere, ja, så må I gerne det. Jeg kiggede over på Galler. Han havde aldrig travlt med at komme hjem. Så vi gik videre rundt og kiggede i zoologisk have. Og vi havnede over ved det store elefantbur. Dengang der gik de rundt på sådan en stor platform. Og inden ved den platform, eller foran platformen, der var der sådan et sted, hvor elefanterne, der var sådan en slags grav. Og så var der vel en meters penge over den der grav. Og så et lille rækværk, og der stod Galler og jeg og kiggede på elefanten. Og der kom en elefant helt over tæt på os. Og det var selvfølgelig spændende. Og den så meget sjov ud, og der var altså ikke længere over, end at den kunne over til os med snablen, som den svingede lystigt frem og tilbage. Jeg kiggede på Gal, og jeg kiggede på elefanten. Og så kom jeg i tanke om, at jeg faktisk havde et stykke mad tilbage nede i min skoletaske. Jeg havde ikke fået spist hele madpakken, for vi havde vist også fået noget is og noget slik derude. Så jeg rakte hånden ned i tasken, fandt den der på steget mad frem, og vupti sagde det, så havde elefanten lige snuppede den med snablen og spiste den. Okay, tænkte jeg så. Jeg kiggede ned i tasken. Der lå også et gammelt æble. Dengang, der var jeg ikke så meget for at spise frugt. Og jeg var heller ikke så meget for at tømme skoletasken. Men det er der nok mange, der kender. Så der lå sådan et gammelt æble. Og det gik hverken værre eller bedre, end at elefanten tog også og spiste det. Jeg sagde til Galler, har du noget mad tilbage eller noget? Nøh, sagde han sådan. Så kiggede han ned i tasken. Og så kunne jeg se, at han gjorde det. Han løftede regnebogen op af tasken. Jeg råbte, nej, Galler, nej! Men vupti, så havde elefanten snuppet regnebogen. Og direkte ind i munden og spist hele hans regnebog. Ej, tænkte jeg så. Kai Rømer, han bliver tosset i morgen, når vi kommer i skole. Og det gik jo hverken værre eller bedre, end at Kai Rømer, han sagde. Hvad er nu det for noget med dig, Galler? Hvorfor har du ikke din regnebog med? Hvad har du tænkt dig? Du kan godt komme uden for døren. Ja, sagde han så, men herre Rømer, da vi var i zoologisk have i går, så spiste elefanten altså min regnbog. Så flippede Kai Rømer helt ud. Han råbte og skreg, og Galler kom ret hurtigt ud af klassen, skal jeg love for. Jeg synes alligevel, det var lige groft nok, så jeg blev nødt til, selvom jeg var en af dem, der var god til regning, og også normalt var meget gode venner med Kai Rømer, så blev jeg altså nødt til at sige til ham, at det er rigtigt nok, som Galler siger, at jeg så det selv. Elefanten spiste hans regnbog i går. Så røg jeg også uden for døren. Så tænkte jeg, nå, det er da godt, Galler sidder derude.
Men han var allerede gået. Han var sikkert taget ind til København for at køre op og ned med elevator. Så det var heller ikke noget, jeg så til ham den dag. Men I skal tænke lidt over, næste gang I kører elevator, så har I alle sammen set de der skilte, der sidder. Og det kan altså enten være Jørgen Brassel, eller også så kan det være Henrik Galler, der er ham, der har udfyldt sikkerhedsinstruktionerne. Så det var altså historien om, hvorfor man ikke længere må fodre elefanterne i zoologisk have.